stedet for din idiot. Jeg er bare helt sort, det er sjovt. Så du taler sådan en lille barn, som får en sådan rocketand under en fodboldkamp. Ja, det vil jeg kan. Prøv at se mig lige. Gå væk fra damage, men jeg tager damage. Det kan jeg godt lide. Kom nu til dig på. Hvorfor gør vi det? Hvad er det? Det giver jo ingen mening. Det giver jo ingen mening, det der. Hvis jeg stiller mig herud, så skyder han på mig. Hvis jeg stiller mig herind, så skyder han ikke på mig. Kom lige at tage akku på den her tur. Prøv at Jesper, jeg elsker dem. Du er så dum. Det skal ikke stå på Little Saint. Se her, fru. Jeg var helt sort. Det er så sjovt ud. Ja. En grafisk bug. It's funny because it was true. Det er bare ligesom du tror børn der. Så Andre, nu kører vi. Det der, jeg kan jo ikke stå nogen steder, og så kropte med til skade, mand. Det er lige varmt. Ja, så klam det her, mand. Det er det. Jeg har helt glemt, hvor god du er at spille det her. Spille André. Jamen altså lige det her, det er jo bare fuld lækker. Du kan se, jeg kan ikke stå. Lige den her encounter. Ja. Det bedste, man kan gøre som med lige her, det er bare at stå på tanken. Du har sådan den værste tank, man kan stakke på. Jeg står sgu ikke nærmest. Jeg tager ikke nærmest. Jo, nu gør jeg. Prøv at se. Jeg tager ikke nærmest. Prøv at jeg er ude af den, selvom den ikke viser. Jeg står ikke i det, mand. Fåndsvært, det er jo. Jeg står helt derude, mand. Sygt job, mand. Okay, nu piler altså. Hvad mener du nu, Fila? Har du set din OP, mand? Jeg ved slet ikke, hvordan jeg kan slet ikke beskrive det, jo. Boing, boing. Indes op. Deres OP går op og ned som en fjeder. Kæft for vi syge, dreng. Yes. Hvad spiller du Destruction? Det gør du. Det er der, du laver Ring of Fire. I try so hard. Så bygge embers op nu i stedet for at bruge dem. Så bruge bomben på A-Wing'en og på execute. Nu to! Ah! Okay, nej. Løb to. Nu fik jeg ikke den der fucking buff, den giver. Jeg vil gerne nå at drikke. Så har jeg set, når du sidder hernede. Jeg sidder nede nu og drikker. Fuller jeg bare. Hvad fanden skal du gøre? Det er jo lidt sådan en klaksis ting, eller? Det er en udfordring, Froen. Det er en challenge mode. Jeg har ikke den. Det er en udfordring, Froen. Det er en challenge mode. Hvad står der? Gammel far. Det lød mærker det. Jo. Det er en udfordring, Froen. Det er en challenge mode. Skal du høre her, min dreng? Nu skal I indvis her. Ikke min venner. Yep. Done. Der er en, der kom i kombat. Hvor er sådan mig? For mig. Det er bare lad ham dø, mand. Ja, bare lad ham dø. Og så må du løbe ind, og så bliver du grippet. Okay. Hvad skal... Hvad er det, I laver her? Så kommer der fisk og alt muligt. Det er det hele, mand. Jeg er død for resten. Kan vi få froen her? Det samme. Jeg har kulde, så jeg kan ikke. Ah! Prøv at dele jeg ikke! Jeg er bare nogle gede. Vi starter med den her wing nu, mand. Ja, vi starter med den wing, og så løber vi tilbage. Jeg ved ikke, jeg har nok den anden boss, der er. Fuck det, mand. Hvad fanden er det, der for grin? Jeg har lige mad i munden nu. Hvordan kan man fejle i Envis? Ved du ikke? Det er taget som stealth classes, I burde have prøvet det før, mand. Hvem pullede den fisk, den her? Det var André, der pullede den jo, og så fortsatte den jo bare. Jeg siger, du healede ham. Så, ja, man, du jeg healede ham jo ikke, jeg healede André. Eller jeg healede okay, hvad ved jeg i det? Ja, det gjorde det, og I var den. For jeg healede Tue jo. Nej, du har haft et shield eller sådan noget på André. Nej, jeg har ikke haft noget på ham. Jo, fordi ellers får du et aggro for healing. Jeg kan ikke nok gøre det, når han var død jo. Du har haft et shield på ham for inden, eller hvad yes. Eller andet? Hvorfor døde jeg lige pludselig? Want to buy res. Hvorfor døde jeg? Froen healede dig vel, ikke?
det skulle space, hvad der får. I to, I også bare de værste militærer, man kan med det her jo. I æder bare min mand er fuldstændig på første bossen. Ah, men du skulle se, prøv at se. Det her, det giver ikke noget. Hvad har første bossen at gøre med det, vi døde på nu? Det er jo fordi, André puller jo. Nå. Og så dør du. Hvorfor døde, hvorfor havde jeg så ikke gang? Hvorfor døde du, Brunin? Fiskene kom nu i løbende. Det kunne jeg, det vidste jeg ikke, var det. Ah, tænk i ovnen er altså varm. Hvad? Hej. Nå, kan vi gøre det ordentligt nu? Det ved jeg ikke, du må lige spørge fru. Hvad har jeg i gang? Jeg skal lige have res. Du har fået res. Fedt, mand. Spag. Jeg skal hilse for Martin, han sidder og stener med på streamen. Hvad Martin? Hvad laver han? Ice. Sig her, at I bliver... Nå, det kan han høre. Ha, okay. Carried by Dabadan. Sig, nå ja, det kan han høre. Så dum. Hej Martin, din lækre dreng, hvis du kan høre mig. Møs. Møs. Hvad laver du? Du vil gerne den anden vej, kan jeg se på dig, Krille. Har du bare slidt her? Ja, den her vej. Jeg gider ikke. Kan man ikke det? Nej. Kan måske okay. Godt, men vi skal jo indvise forbi noget. Vi skal også miste den anden vej igen. Det er nok ikke en timesaver. Prøv, du er så nice, Dobby Dots, at du lærer at gøre sådan nogle ting. Det er jo... Det er jo godt, at du gør sådan nogle ting her med din telefon. Det tænker bare logisk. Vi skal hurtigt afsted. Kom, vi kører. Altså, jeg kunne godt sætte den over en længere distance, men så skal jeg stå stille og kaste den, det gider jeg ikke. Så skal vi til den hurtigste måde at gøre det på. Vi kører. Hvor er du stille, Erko? Sig lige til, mand. Nu fik jeg lige brugt mit lejesprop, jo. Hvad? Så kører vi bussen igen, mand. Rødt, dødt, dødt. Prøv at se, prøv at se her. Det er jo bare ingen mening. Vi står væk fra det. Jeg er bare kun André. Det giver jo ingen mening. Ej, det er ikke noget, det her, der gør. Skal du ikke lige se for Razor ham, Jesper? Jo. Kommer nu, Alex. Eller Alex. André, nu. Alex. Ja, tak. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor længe hvorfor. Kommer han op nu, eller? Jamen, jeg skal på. Jeg skal bruge en painter. Jeg er død. Hvad så med André? Ja, ikke. Altså... Mit drenge, mand. Du må også gerne kalde det sekundet før, dit HP bare dropper, jo. Jeg er ikke så vant til, at jeg skal tage dem. Jeg skal bruge en painter død. Hvad gør vi? Skal vi Skal vi prøve igen? Skal vi prøve at vinde? Okay. Du behøver ikke give den gas sådan lige til at starte med, André. Du kan selvfølgelig godt smide trash op, eller hvad fanden du end gør. Men ikke til akku. Fordi, fordi det er ikke godt. Det går ikke. Det går bare ikke, Bas. Det er lidt skidt, du dør hele tiden, André. Jeg prøver mig ikke om det. Det er lidt skidt, du dør hele tiden, Jesper. Af André. Det bryder jeg mig ikke om. André, jeg kan stadig godt lide dig. Jeg sveder af at sidde og grine. Fucking idiot. Det er der, dør jo, mand. André? Han er helt ked af det. André? Op med humøret. Vi driller dig bare. Må vi ikke få nogle statiske stats? Nå, nu er der ikke nogen, der dør. Kom, vi kører. Måske. Lidt. Jeg kan mærke, at Dobby... Nå, det er min søster, mand. Det er min søster. Pak ham op i safe spot. Fuck, jeg har brugt kl. 3:30. Jeg dør. Hvorfor? Hvor dør du? Jeg ved det ikke! Hvor er du død henne?
Prøv at det, ikke? Det er simpelthen for sjovt. Prøv, det er bare retired 2 og 3. Undtagen Jesper. Jesper er den eneste, der glæder fejl. Det kan godt lide. Jeg har ikke prøvet det før. Jeg synes, det er meget godt. Han bliver bare optaget. Hufud, prøv at se, fruen. Jeg er helt sort. Der er ikke noget... Det er så sjovt ud, jo. Nej. Prøv, det var simpelthen genialt. Prøv, der er en timer på det her, vi laver. Så folk er helt optaget. Åh, oh, se, jeg er helt sort fruen. Prøv at kigge på mig. Nå, hvad, så skal vi finde en DPS. Ej, nu skal jeg bare æde, så skal jeg snart ud og træne. Nej, hold nu op. Okay.